Velkommen til årsmødet. Biblioteket, rammen om samtalen. Det er det, der er overskriften. Og det er en vigtig overskrift. Det er en vigtig sætning. Det er vigtigt for bibliotekerne. Vi kan mønstre 431 deltagere, 31 udstillingsgenstande, og igen i år inviteret en række biblioteksprojekter til udstillingen, så I må meget, meget gerne bruge udstillingen aktivt. Tak til de mange, der har skabt programmet. Vi skal i de næste dage blive inspireret af både det, der foregår heroppe, og det netværk, som I jo er. Tak til årsmødeudvalget for stort og engageret arbejde, og vores hovedsponsor, der igen i år er DBC. Tak til DBC for det og for de flotte rammer, de er med til at skabe for os. Og så tak til Axiel for sponsorering af tasker. De er dog ikke nået frem, derfor har I fået en plastikpose. Og sådan er det i tilværelsen. Det, der ikke når frem, det må man erstatte med noget andet. Men det kan jo være, at de når frem. Hvem ved det? Det er der ingen, der ved. Nå, jeg får nu at vide af direktøren igennem slåføsen, øresneglen her, at de er i Hamborg. Ved I hvad? Så synes jeg, vi skal tage til Hamborg efter taskerne. Nå, enstemmig vedtaget. Sidst, men ikke mindst, tak til Vejle Kommune og alle biblioteksmedarbejdere, der har været med til planlægning, og som I vil se, meget mere til de kommende dage. Og tak til vores egne frivillige og medarbejdere, som I ikke skal holde jer tilbage for at gribe fat i. De har måske en seddel på, der ligner denne her. Der er en udsalgsseddel. Men de kan også have et mere, blikskiltet på. Men jeg har valgt det her gule udsalgsskilt, for man ved aldrig, hvad man kommer ud for. Nå, det var min velkomst til jer. Nu skal jeg byde velkommen til borgmester Arne Sigtenbjerggaard, og han er fra Vejle. Velkommen til, Arne.